Hej, jeg hedder Thomas Holst Jensen. Jeg er indehaver af J Hydraulik i Mørkøv. Det ligger på Vestsjælland. Vi er 20 år gamle. Vi har lige holdt jubilæum. Derudover så har vi 18 meget kompetente medarbejdere, som er med til at bygge den her virksomhed op og præsentere den godt udadtil. Vi har 12 udkørende servicevogne, som kører ud på hele Sjælland, det sydlige Sverige og på Fyn. Derudover så har vi et meget velassorteret lager med hydraulikstumper, ventiler og dertil hørende. Vi har force inden for at reparere skovle, knaskere og store ting, som bliver brugt i nedbrydningsindustrien. Vi har vores medarbejdere er meget engageret i deres arbejde, hvilket gør, at vi ofte bliver valgt til grundet medarbejdernes kunden, gøren og laden, som er bygget op over mange års erfaring. Har I lyst til at besøge J Hydraulik, er dørene altid åbne. I kan også besøge os på vores Facebook-side, vores hjemmeside, og ellers så kommer I herop, tager en snak med en af medarbejderne eller mig, og vi finder altid ud af, hvis der har et problem, der skal løses.